Men vi er bare lige ude på en tur, bare for at snakke lidt og sådan noget, så sådan, ja, bare helt chill tur. Ja, vi er på et lidt dumt sted, vi er egentlig, fordi vi går på Elmehaven, og det er jo sådan, der er der jo mange sådan, der er de der gang, der er den der gangstergruppe. Sådan, ja, altså man kan jo ikke sige, at de kidnapper, men altså sådan. Men de er lidt... Fuck, det kommer! Det kommer! Fuck! Det kommer! Ah! Hjælp mig! Fuck over, mand! Fuck over mig! Fuck over! Shut up! Fuck! Fuck mig! Jeg fuck går der nu! Okay, bro. Er det okay? Er det okay? Fuck. Hello? What? Gangsterne er der. Gangster var der. What?